Hej, gutter og Julius. Hvad i helvede? Okay. No motherfuckers, the king is back. Yes, vi skal så læse op på den her bog, fordi den siger bare, pisse Vi kunne ikke lige finde den anden. Så vi tog den her så. Den ser jo pisse spændende ud i verden, Familiens verdensatlas. Ja, et eller andet. Troede alle sammen. Tror du, vi er fucking nørder? Selvfølgelig ikke. Det kan ikke høre. Alt muligt atlas og så videre, så videre. Hvad skal vi lave? Vi kan bare finde et spørgsmål på din telefon. Okay, fint. Der er lidt viskedisket der. Jeg tænker, vi finder nogle spørgsmål. Og så og fodboldspørgsmål. Fuck min telefon. Ja, det kan du lige søge på. Ikke tage dig, jeg har skrevet porn op. Hey, du har fået det væk. Har jeg? Ja. Yes, man! Så er jeg ikke en eller anden fucking... Nej, men bror, jeg ser det heller ikke mere. Okay. Nej, jeg bruger ikke. Okay. Fodboldquiz med 27 spørgsmål og svar. Skal jeg se. Du skal heller gå ind på Pornhub. Nej, det er sjovt. Julius, din åndenbog. Har du suttet... Sorry, der var lige inden du kom. Fuck er det der? Hvad fuck er det der? Måske. Nå, men... Vi klipper lige, så når vi har fundet noget, så kommer vi tilbage. Skal vi komme i gang? Nå, Hvilket år vandt Danmark EM i fodbold? Det gjorde de. Det er så sådan noget, hvis ja, ja, I kan se det, gutter. Det er A 1992, B 1990, C 1998, D 1986. 98, det er 88, sagt. Og så 86. Fuck det. Så det tror jeg nok alle ved, og det er 92. Er vi enige om det? Det er vi. Yes. Jeg skal også lige huske, at de får altid til at svare. Okay. Hvem scorede de to mål for Danmark EM finalen 1992? John Jensen og Kim Vilfort. John Jensen og John Sivbæk. Flemming Poulsen og Henrik Larsen. Brian Laudrup og John Sivbæk. Det er ikke Grig. Og det er heller ikke A. Vi skal lige krone down. Lige for altid at tænke. Jeg vil sige det A. Det tror jeg også. Vi siger John Jensen og Kim Vilfort. Yes. Det kunne jeg så meget det er Luka Modric. Den er sgu ikke så svær. Hvem vandt 2018 Ballon d'Or? Kylian Mbappé, Luka Modric, Cristiano Ronaldo eller Lionel Messi. Og det tror jeg alle ved. Ronaldo skulle have fået den. Men det er så Luka Modric. Ja, fuck det. Bedst trio, Ref og Leo. Hvad hedder den bedste spanske fodboldliga? La Liga, mand. Den er ikke så svært der. Det skulle Bitch. En flot finger, hej. Nå, hvad hedder den bedste spanske fodboldliga? Er det A, Segunda Division, B, La Liga, C, Premier League, D, så A. Er det ikke Premier League? Nej, det skulle La Liga. Nej. Så A, det er jo den italienske Premier League, den engelske Segunda Division. Det er nummer 2 i Spanien. Ja. Og så La Liga. Er det sjovt om den bedste spanske? All time Premier League scored i Premier League. Fuck, du er god til at læse. Yeah, I know, bro. Jeg kører. Lad mig læse næste spørgsmål. Wayne Rooney, Harry Kane, Alan Shearer, Frank Lampard. Det er fandme ikke Rooney. Det er heller ikke Alan. Det er Kane. 22. Nej, fordi det er Jeg vil sige... Nej, hold lige kæft. Hvem er all-time top scorer i Premier League 2022? Det gør ikke mening. All time 2022. Hvad for... Det var også Wish, jeg gik ind på, måske.
Hvad er Okay, jeg siger bare Harry Kane. Hvem All time, jeg tror, er Rooney. Ja, lad os bare sige det. Harry Kane. Altså ikke for noget, vel? Det der spørgsmål giver sgu ikke Det er lidt mening. kogt. Prøv at se. Det er sgu lidt... Hvem er all time top scorer i Premier League Det er sgu lidt voldtaget, det der, mand. Og det er, vi siger bare Harry Kane for. At du ikke ham. At du ikke ham, eller. Altså, fuck det der, mand. Lad mig lige kaste den der, ikke? Og når vi kunne se, den var forkert. Okay, det første 4 fik vi rigtig. Hvis I kan se ham, de er jo prikket op. Så er vi faktisk... Bedste tidspunkt. Så kommer der 4 grønne, fordi det er 4 rigtige. Og så har vi altså fået en forkert. Jeg synes altså også, den er lidt unfair, men altså, fuck det. Færdiggør sætning. Færdiggør... Stop! Daddy! Der var super pænt. Fuck. Hallo, bro. Trykker du eller? Nej. Ej, det var sætningen. But can he do it on a bla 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 night in Stoke? Hvad skal jeg så se der? Det er et citat fra en eller anden random. Hvor fanden skulle I vide det fra? But can he... Jeg tænker, at det bliver nok den der. Det var også forkert. Du nåede ikke engang at sige Skal det klub? Hallo, kom lige herovre sidde. Du fylder hele skarpen i en kæmpe stor mave. Daddy. Ikke pissen. Sådan der. Så ser han ikke ramme din gasostus. Gæt klub. Der hvor din gasos... Hold nu kæft. Prøv at se, jeg bedre til at ramme end dig. Narum. Hold din kæft, din fed. Nej, gæt klubben. Du har lige så mange kinesere, som vi tager. YNWA. Og hvad for noget, mand? En var. Og det gør... What the fuck? Liverpool, Leicester. Det er fandme ikke Liverpool. United, Everton. Men er det ikke Young Boys eller et eller andet? Det tænkte jeg også. Det eller Wasaba. Men der er jo ikke fucking Young Boys. Wasaba. Er det ikke... Jeg tror det Jeg vil tro Leicester ja, City. det tænker jeg også. Dreng og piger, den er så også forkert. Hvilken liga spiller Juventus i? Okay, det er La Liga, A, Serie A, B, Bundesliga, C eller Superliga D. Det er fandme ikke Superligaen. Det er da ikke Bundesliga. Og Juventus, det er jo Italien, Serie A, det er Italien, så den er nok lidt nem. Det gør jeg Serie A, og den er sgu korrekt. Jeg kan bare se, hvad jeg har fået. For helvede. I hvilken klub var Alex Ferguson, da han trænede Cristiano Ronaldo? Ikke sige. Vi skal lige give tid. Real Madrid, United, Juventus eller City? Ja, det ved alle, det er City. Jeg tror, den er lidt nem. Det er jo... United. Juventus. United. Nej, det er for sjovt. Det skulle B. United. Business. Hvad? Ja. Hvilken klub har flest Champions League titler? Det er sgu regel, den er ikke så mange. Og undskyld, jeg ikke lige komme med spørgsmålene, men det tror jeg alle ved. Personligt selv er jeg verdens største Barca-fan. Real, jeg giver dig den her, ikke? Det er en for... Der kommer noget med Barca, hold lige kæft. Real Madrid... Hvad så med Real Sociedad? Nå, ja. Hold pik. Real Madrid har flest Champions League titler. De har 14 fra 1955 til 2022. Hvor mange har FC Barcelona? I Champions League, det er 5. Det ved jeg godt. Der er 2, der er 5, der er 9, det er 13. Er det kun 5? Ja, det er 5. Og jeg er jo Barca-fan, og jeg ved det selv, og den er korrekt. Det vil jeg ikke. Jeg tror, der hvor høj er Peter Crouch? Han er en af de højeste fodboldspillere. Peter Crouch. Nå, wow. Peter Crouch. Kan du ikke huske ham? Kan du ikke huske i FIFA 23, ikke? Er han fra Tjekkiet? Han er fra Tjekkiet, han er fra England eller sådan noget. Irland, tror jeg.
Måske. Fuck det. Men kan du huske, at 4 der ham alle vil have, på grund af, at han var ordentligt syg? Jeg tænkte, jeg skulle komme på tjek lige nu, jeg ved ikke lige. Men, Altså, men, jeg men vi tror, skal det blive er enige om noget, og jeg 2 tænker, meter, eller jeg tænker lidt på 2,9. 1,9. 1,9. Det var min far. Min far er 1,9. Ja. Han er højere. Der er 1,8, 1,9, 2, 2,1. Siger du så 2,1? Siger 2 eller 2,1? Så må du Jeg bestemme. siger 1,9. Men så siger jeg 2,1. 200. 2. Daddy. 2,1. Siger det. Jeg kan lige sætte træk. Så gør det. Ikke lige noget pizzaen. Lille fucking indavn. Ej, hvad hvis det var 2,1 på? Okay, hvem vandt VM i 2018? Det er Frankrig. Klasse. Nej, jeg sagde det sgu. Frankrig vandt i VM. Frankrig vandt VM 2018. Hvem spillede de imod? Var det Kroatien, Belgien, England eller Rusland? Jeg har lige tid. Kroatien, Belgien, England eller Rusland. Den er sgu lidt nem for mig. Kroatien. Sagt det ikke. Altså, Frankrig spiller mod Kroatien. Hvad ønskes scoringen? 1-0 til Frankrig, 3-1 til Frankrig, 4-2 til Frankrig, eller 5-3 til Frankrig. Den Blev sut din... Det blev 4-2, så... Stop. Nej. Stop det. Nej. Stop det. Lad være. Stop. Nej, ikke voldtag. Nej. Så kom med pikken. Nej. Hvem blev heatbuttet af Zinedine Zidane? Jeg kan lige læse det her. Heatbuttet, bro. Jeg fandme ikke Det er noget dårligt lys. Det alpirerne gør. Eller hvad fuck er det, de gør? Hvor er det bare fucket op. Tag den, din... Hvem blev headbuttet af Zinedine Zidane? Var det Marco Materazzi, Alex Marit, Nicolo Sinalioli, Nikolaj Jackson. eller var det Nicolas Jack? Ni kan ikke se noget. Så er han forkert ind, så er han forkert ind. Hvorfor kan jeg? Så kan jeg ikke vinde dig. Nicola! Skal ikke mukke mig. Sofia er i dag idræt. Jordskæld! Okay, Ej, det var men jeg skal lige høre skud noget. ud til chef. Den lugter. Hvad får det ikke blive nogen banker på? Frisk luft, mand. Jeg åbner lige vinduet. My bad, gangsters. Frisk. Der er chokolade. Ja. Au. Sprøjt lige noget parfume op i dit hus. Derfor er der luft, mand. For helvede, det lugter af. Det har ikke engang det hele. Prøv at se. Det var vi svarer i weekenden, ikke? Jeg Eller jeg var. noget, mand. Og så har vi Det to er fucking kun Toblerone. kællinger, der spilder os noget og chokolade, mand. Sådan en der. Lad os bare taste en lille fucking... Vi henter bare nogen ud i skuffen. Hej med dig, og det er fordi, jeg bare siger skud til 6. D. Og når I sidder og ser den her video, kan I så sige højt i klassen, Julius er grim. Julius er grim, og han lugter af sure til drengepiger siger det. Så når jeg siger det nu, så det skal gøre nu, om 3, 2, 1, Julius!
sorteret. Ja, skal jeg sige. Julius, det blev lidt bange, da det kan regne ud i kameraet, når jeg sidder og ser den her. Fuck om det nu kommer med noget chokolade, så... Nej, jeg kan ikke finde ud af at redigere. Jeg kan i hvert fald finde ud af at søge pik. Daddy. Jeg sidder bare sult. Det var lidt pinligt. Daddy. Nå, hvad fanden, Daddy? En lille suplik kan vi se i Mabu. Men igen, hvem blev Zinedine Zidane headbuttet af? Ja, og det har vi ingen ensom. Nej, det er ikke ham. Det er ham der, det lyder lidt italiensk. Nicolas Jackson, men det var en franskmand, han gjorde det på. Nej, my bad. Det er ham der, eller ham der. A eller B. Eller A. A. Kom nu lidt! Kom nu lidt! Sut! Nej, Du sidder her og være så underligt. hvad hedder Barcelona stadion? Det er noget fucking nemt. Santiago Bernabeu, Camp Nou. Benito Valley-Marie. Ja, jeg skulle ikke spansk eller noget. Men det er, det er altså Camp Nou, som I kan se her på B'eren. Det er sgu den. Okay. Barcelona stadion hedder Camp Nou. Hvor mange tilskuere kan der være? Det ved jeg også godt. Jeg er jo en fucking Barca-fan. Og I kan nok godt se her. Og hvis I kan se der, hvor der står 99 et eller andet, så er det der. Og ja, den er rigtig igen. Der er det noget med Barca at gøre, drenge og piger. Så ved jeg sgu aldrig. Hvem vandt Superligaen 2016 til 2017? Og det ved jeg selv. Det er Brøndby. Nej, hvad? Hvem vandt Superligaen 2016 til 2017? Brøndby, FCK, Lyngby eller Esbjerg? Ikke Esbjerg. Og heller ikke Lyngby. Nej, det var Brøndby, var det? Brøndby eller FCK? Jeg så ikke fodbold dengang. Det var FCK. Selvfølgelig var det det. Hvem er den yngste spiller til at løfte VM-trofæet? Er det Thierry Henry? Kylian Mbappé? Pelé? Ronaldo Nazario? Jeg ved ikke, om det er Pelé, eller om det er Mbappé. Pelé var rigtig ung. Ja, men... Jeg tror ikke, det var Mbappé. Hvor gammel er han nu? Han er Skal vi sige Mbappé? Ja. Ah, det var Pelé. Ja. Er der med det der chokoladeting nu? Skal se her, hvordan det går for os. Det går ikke så godt. Nej, det gør det ikke. Især kan han lidt skudt. Ja. Hvad trykkede du egentlig også, hvor mange tilskuere der var på Camp Nou? 99.000 eller andet. Fandme mange. Det er så godt, der var et fodboldsfest med Indien, ikke? Sådan crazy, han fik det kommer nu. Der kan der være 130.000 mennesker. Men det bliver brugt til kriget, men det er jo meget stadig fodboldsfest, ifølge Google. Til VM i Katar vandt Argentina trofæet. Hvad gjorde det med Martinez med trofæet, da han fik det? Holdte det som en diller, tabte det, gav det til Saltebæ, kastede det ind på personalet, som tabte det. Det var, han holdt den som diller, for jeg tror ikke, han følte, den var stor nok. Han har nemlig ikke nogen diller. Altså, ligesom damerne, de har, hvis de ikke føler, at de har nogle store kasser, så får de jo noget, der hedder Botox. Jeg tror bare, han prøver at vise det med noget andet. Men en form for Botox. Den? Så din fucking kælling, mand. Nå, okay, hvad videre? Hvor er der mere chokolade? Han har lavet sådan en diller. Ikke igen.
Sorry. Men nu Jamen, au for helvede, mand! Sug min pik, altså! Jamen, ja. For helvede. Nu klipper jeg lige om lidt, men jeg siger bare lige, kan alle sige i klassen, altså 6. dag, Julius instinkt er lort. Så det er de. Jeg ved sgu ikke lige, hvor Jule han er stadig på toilettet. Men så må jeg sgu bare starte den. Jule, har du nogle luder med hjemme, mand? Ej, så rammer jeg ikke. Hvad fuck? Det der bare nu, mand. Ja, det pænt. Fuck mig, mand. Ej, vi kan bare sådan. Sådan. Det er de. Fuck. Okay, Islands publikum blev kendt til EM i 2016. Hvad blev de kendte for? De sang godt. Deres måde at klappe på. De var altid helt stille. Deres flotte blå trøjer. Hvad fuck? Jeg tror, det er de flotte blå, det er så. Nu lige morgen Mønster. Hvor er det andet glas, fuck? Det står på kamera. Ja, okay. Har du sådan en lille glas til chat? Chat? Ja. Jeg kan det ud. Bare sådan noget. Ja. I så gerne til lige at hente proviant. Der er smør klap på. Det var rigtigt. Se, det var rigtigt. Der er kun 4 spørgsmål tilbage. Isse! Der er kun 4 spørgsmål tilbage! Lars Ram. Lars som du er gay. Der er også dig, Lars Ram. Hvem var topscorer til VM 2022? Du hjælper så meget, så hold nu kæft. Var det Messi, Mbappé, Neymar eller Ronaldo? Ronaldo var lidt ass, når kan lege. Jeg vil nok sige Messi. Ej, det var sjovt. Det var fandme ikke Messi, det var Mbappé. Eller Ronaldo. Jeg tror ikke, det var Ronaldo, fordi det røg lidt ud, lidt tydeligt, synes jeg. I forhold til at være topscorer. Isak, din fucking snegl, kom nu! Det er hvad de over, hvis du kaster den, er du en fed kælling, mand. Okay. Okay. Hvem var topscorer? Hvad? Nakatin? Jeg ikke. Nå, jeg har sagt det Mbappé. Det var det også. Kylian Mbappé scorede flest mål til VM 2022. Hvor gammel var han under VM? 22. Var han så gammel? Han var 23 år. Er han 25 nu? Ja. Det er vildt. Okay, det var rigtigt. Hvilket af følgende spillere har scoret et mål i hver minut af en kamp? Ibrahimovic, Kylian Mbappé, Lionel Messi Hvert minut af en kamp, hvad mener de? Wayne Rooney. Altså, i en kamp har de scoret i første minut. Så i en anden kamp har de scoret i andet minut. Så i en tredje kamp har de scoret i tredje minut. På den måde. Ej, så de har fandme Hvem scoret er 90 topscorer i mål. verden? Det er jo Ronaldo. Zlatan.
Ja, det kunne Ronaldo og også Zlatan være er jo ikke på den åbenbart på den fucking liste. Zlatan. Okay, Så det- sidste spørgsmål. Ja. Spanien vandt VM i 2010. No shit, det sad og så det sammen med min far. Hvor mange mål scorede de i alt? 8, 16, 24 eller 32? Det var ikke 32. Hoved, skulder, knæ og tå. Knæ og tå. Og jeg tænker 16. Hoved, skulder, knæ og tå. Det... En gruppe, altså jeg kan ikke score 32 mål på en gruppe og en kvart semi og 16 er meget, synes jeg. Jeg tror 18. Nej, jeg tror 16. Jeg tror 24. Det er sagt. Ja, 24. Altså, det er fucking indavl! Man kan jo ikke se, hvad jeg svarede. Det var 8. Hvad fuck i lille pikkemand. En anden dag tager vi en IQ-test. Ja, ja. Jeg skal heller ikke æde hele chokoladen nu. Så det var lidt, vi har tilbage nu. Vi vil bare sige tusind tak, fordi I har set den her video med os. Og vi vil bare sige, at vi har været rimelig meget væk. Og det er egentlig, at vi har... vi vil ikke lave YouTube og hinanden længere. Og det er så begyndt på i dag. Eller det er så begyndt på, at vi har startet nogle projekter op med sponsorere og så videre. Derfor vi har så meget bule, på grund af, at vi er sponsoreret af dem. Eller også fordi min far har så meget bule på det. Og vi er begyndt at få nogle sponsorer. Og det begynder Fordi vi har nemlig sygt mange abonnenter. Vi finder nu et nyt projekt, og vi har lavet et projekt for det seneste halve år. Det bliver så fedt, måske lidt bungee jump eller noget, og her det. Så det vi vil sige, det vil vi sige, det er bare, at tusind tak fordi I til med. Og vi ses bare en anden gang. Næste gang, så bliver det den her. Næste gang bliver det den her. Her det. Så det vi vil sige, det vil vi sige, det er bare, at tusind tak fordi I til med.